Vi har glædet os til at præsentere et projekt, vi har lavet i samarbejde med Eden Projects. Det går så simpelt ud på, at for hvert lakourprodukt, som du køber, så plantes der et mangrovetræ i vandkanten langs Madagaskars kyst. Vi har været på en lang ekspedition for at finde et projekt, som ligesom kunne gøre en konkret forskel for nogle mennesker, der havde brug for lidt ekstra hjælp, og noget, der også kunne gøre en forskel rent klimamæssigt, og ikke mindst for havet og vandmiljøet, da det jo er inspirationskilden for rigtig mange af de designs, vi laver i Lacour. Og der er ikke bare tre, men fire gode grunde til, hvorfor at det her projekt giver mening. Den første gode grund, det er, at der er tusindvis af lokale, som får et arbejde. Det vil sige, at det er noget, der kan give positive ringe i vandet i lokalområderne. Der er masservis af eksempler på, at folk lige pludselig kan sende deres børn i skole. De kan starte nye projekter op i lokalområderne, som f.eks. at starte en lille restaurant. God grund nummer to, det er, at vandmiljøet bliver væsentligt forbedret. Mangrovetræets rød er simpelthen fantastisk for biodiversiteten, og det skaber et sundt vandmiljø, som skaber mere liv, flere fisk, som igen hjælper til, at lokalbefolkningen kan brødføde sig selv. Punkt nummer tre, det er, at mangrovetræet fungerer som en fremragende stormbarriere. Hvis der kommer en orkan eller en stormflod, så vil det fungere som et langt mere effektivt dige, end hvad mennesker de kan skabe, og det er i øvrigt langt mere kosteffektivt. Den fjerde gode grund, det er, at et mangrovetræ, det suger 3-5 gange så meget CO2 som et træ, der f.eks. står i regnskov. Og det her CO2, det bliver lagret via træets blade ned igennem rødderne og gemt under vandet. I hele sin livstid, der suger et mangrovetræ så meget CO2, som det svarer til produktionen af 190 økologiproducerede t-shirts. Så det er alligevel en del at tage med i CO2-regnskabet. Hvis du har lyst til at vide mere om projektet, så synes jeg, at du skal hoppe ind på vores hjemmeside lacour.dk/seatree eller besøg Eden Projects hjemmeside. Der er meget mere information at finde, og det er rigtig spændende læsning. Og så er der vel egentlig bare tilbage at sige, at jeg håber, I har lyst til at plante en masse træer med os. Og tak fordi I lyttede med. Lad os få plantet nogle træer.